Det var så den tredje 0-0 kamp på 2 dage. Vi har lige haft Belgien mod Polen, Danmark, Tunesien og nu Marokko mod Kroatien 0-0. Altså, og det er virkelig, virkelig kedeligt. Altså, 0-0 kan jo godt være fint, og Danmark og Tunesien, der var jo trods alt lidt spænding. Polen, Mexico var der også noget spænding. Der var straffe, og der var lidt drama, og der var nogle chancer og lidt af hvert. Men altså, en forfærdelig møgkamp i dag. Det, men vi skal jo se det. Det kan jo være, at de scorer 5 kasser. Man ved det jo ikke, vel? Men altså, vi må erkende, at det er det værste VM nogensinde. Følelsen. Du steder, det er fucking vinter, man sidder og fryser. Der er ikke noget, der er ikke den der sommerfølelse ved VM, det er der altså ikke. Det er virkelig, føles virkelig, virkelig dårligt, det må vi erkende. Det føles, er det virkelig, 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 virkelig. Shit, det er dårligt det her VM, det er det. Til det Danmark spillede i går, jeg følte ikke en rigtig hype, da Danmark spillede. Jeg prøver sådan der, for at vise, om jeg kan finde den, du ved. Er der en eller anden form for lækkerhed, vi kan finde? Er der en eller anden form for og storhed, hvor vi kan støde, du ved, ikke? Puha. Puha. Det er svært at finde. Men ja, det blev 0-0. Det var virkelig kedeligt. Skal vi se statsene? 2 skud på mål begge to, men det var virkelig ikke meget lækkert. Det var der ikke. Så et fint resultat. Det var fint resultat på begge to, så er de begge to stadig med. Du ved, men altså, ja. Det er shit, man. 3 kampe nu. Ikke? Altså, i går var der sagt Mexico, Polen og Danmark 0-0. Så i går var den tidlige kamp, Saudi Morgentien. Det var jo totalt fedt, man. Vi var helt op og støde, og virkelig fedt. Der var, ej, shit, man. Ej. Og så starter man altså dagen med en 0-0 på fuld lort. Jeg vil ikke sige, at holdene var dårlige. De var meget hjembyrdige, men ja, det er fodbold, når det er værst. Fodbold det er værst, det er, når der ikke sker noget, for så er det altså. Ja, så altså, du bruger 2 timer på det, du ved, ikke? Du bruger 2 timer på det, ikke? Du bruger sig ikke ham, men ikke 45 minutter plus 45 minutter, det er halvanden time, og så er der ikke, så er der, hvad hedder det? Så er der forlænget spilletid, og så pause 5 minutter, så det bliver 2 timer, ikke? Og 2 timer med næsten ingen underholdning, det er meget grimt, det er noget, ikke? Men vi ser VM, ikke? Vi skal nok se det hele, vi glæder os til at ramme her, den 29. næste uge, hvad er det i dag? Det er onsdag. Okay, så det vil sige, om 6 dage, så bliver det bedre med 2 kampe om dagen. Så bliver det mere stille og roligt. Det bliver 2 kampe om dagen. Det bliver fornuftigt. Og længe, så ser vi Ecuador Senegal. Jeg gider ikke se mere Qatar, det behøver vi ikke. Vi kan ikke sige Holland smadre Qatar, det behøver vi ikke, vel? Ecuador Senegal, og så ser vi Wales mod England. Og hvad ser vi her? Så ser vi nok, Polen lang tid. Vi bliver nødt til. Saudi Arabien og Mexico kunne også være hygge nok at se, det ved, ikke? Men altså, det kan man svære ikke, vel? Så Polen mod Argentina, så selvfølgelig Danmark og Australien. Når det er den sidste kamp, jo, hvor Danmark måske allerede er ude af VM her, jo. Hvis Danmark taber til Frankrig, så er Danmark måske allerede ude af VM her, den her kamp, når man skal møde Australien, ikke? Så skal vi finde ud af, hvad vi skal sige her, og så videre, og så videre, ikke? Men det bliver lækkert nok, og ja, det bliver lækkert, når der kun kommer 2 kampe om dagen. For det er lidt meget lige nu, det er det, ikke? Det er lidt meget, det der sker lige nu. Så ja, hvis man ikke, det er lidt meget med 4 kampe, indrømme, det er fucking meget, ikke? Men altså, vi ser det, vi gør vores bedste, og ja, det var fandme kedeligt. Næste kamp, det er Tyskland-Japan. Ja, Tyskland-Japan. Ja, det bliver allerede meget bedre, du ved. Japan, de kommer igen gas, og Tyskland, de er gode, du ved, ikke? Confirm line-up, det er ikke Havertz, Musamisa her, Müller, Gnabry, Kimmich, Gündogan, Sule, hvorfor spiller Sule højre bakke? Slotterbæk, han kender ikke Rudiger og Raum, han skulle være en lækker bakke, ikke? Så ja, det bliver allerede meget bedre, der. Det skal vi se, og vi glæder os. Ja, det er altid fedt at se Japan og Sydkorea, så ved. Jeg mangler Kina, men det er altid fedt, det her, ikke? Og Tysklands hold til også til at varme nok ud, du ved. Jeg tror ikke, de vinder VM, men jamen, det er fedt, det glæder vi sig, du ved. Det er jo også nogle gange fedt, når de store hold spiller, du ved. Fordi så ved man, du ved, at Tyskland kommer med kvaliteten, du ved, at Tyskland kommer med kvaliteten, ikke? Og så kommer Japan på omstillingen og så bliver det bare lækker, ligesom i går med Saudi-Arabien. De store lande spiller, Argentina dominerer, og så kommer Saudi på kontra, du ved, og så bliver det lækker, du ved, ikke? Det der med to jævnbyrdige hold her, Marokko og Kroatien, det kan godt blive fedt jo, men du ved, der er ikke heller ingen hold, der er klar til ligesom at slippe håndbremsen og så bare fyre derudad, du ved, det er der ikke rigtig nogen, der er klar til, vel, så
der er ikke nogen, der er klar til at, at tabe suden fuldstændig, sådan som at tage første kamp. For tage første kamp VM, det er sådan set en katastrofe, ikke? Så ja, vi håber, det er bedre. Jeg tror nok, at Japan og Tyskland skal nok blive lækker. Spanien, Costa Rica, det skal nok også blive lækker. Spanien kommer til at have 80% boldbesiddelse, men der skal nok ske en hel masse. Og så Belgien, Canada, ja, det skal blive også bedre. Det er Brønden og Gutterne, skal ud og støde den. De skal ud, de skal ud og have en sejr her, de skal ud og støde. Ej, det bliver bedre, du ved. Hazard, det kan godt være, han ikke er verdens bedste lige nu, men det kommer til at blive bedre, det her. Det kommer det til at blive. Det var så den værste, det var dagens værste kamp. Og nu regner vi med, at det bliver noget storhed, ikke? Om 3 dage skal Danmark møde Frankrig. Danmark skal møde Frankrig om 3 dage. Det er ikke noget, vi glæder os til, men vi ser det, og vi, ja, vi ser, hvad der sker, ikke? Vi håber på det. Vi håber på en udgjort. Vi håber på et eller andet. Vi håber på... Jeg laver video lige om lidt, hvor jeg går ind og sviner DBU på fuld længe. Men vi ser på det, ikke? VM fortsætter. Vi ser det hele. Det kommer af 4 år. Selvfølgelig skal vi se det. Men altså, vi glæder os til næste VM og næste EM, hvor forhåbentlig bliver om sommeren. For det her, det er fucking... Jeg sidder fucking og fryser hele tiden. Så ja, VM skal være om sommeren, og det er lækkert. Du ved, det er noget lort, det her. Det er det værste VM nogensinde. Det er det, men vi ser alligevel, ikke? Præcis. Sidst på grinen. Kom så i Japan, Tyskland. Der skal altså skinner lækkert. Hej.